Alle sukker efter billigere flybilletter, billigere internet og billigere telefonsamtaler. For nogen der hedder løsningen liberalisering. Men spørgsmålet er, om en øget konkurrence virkelig løser alle problemer. Velkommen til Rolappa. Grønland er på mange måder monopolernes land. Greenland er et af dem, Telepost et andet. Men nu vil Naalakkersuisut gøre op med det. Ideen bagved det er, at hvis der kommer mere konkurrence, så falder priserne til glæde for os alle sammen. Men er Grønland virkelig stor nok til, at der er plads til op til flere konkurrenter på de her områder? Sten Montgomery Andersen, velkommen til dig. Du er direktør for et af de her onde monopoler, til Telepost nemlig. Og hvis man skal sige det sådan lidt forenklet, så er det jer, der ejer alle ledninger, radiokæden osv., alt det, vi skal bruge til at sende telefon og internet rundt i landet. Nu er I så i den situation, at I skal stille de her ledninger til rådighed for jeres konkurrenter, og I skal regne ud, hvad det skal koste for dem at leje sig ind hos jer. Hvor kompliceret et regnestykke er det, I sidder med der? Det er et forholdsvis kompliceret regnestykke, fordi vi har et kompliceret netværk, og vi har et stort netværk, og vi kører jo i hele Grønland, og det vil sige, at vi har mange forskellige komponenter. Vi har søkabel, vi har radiokæde, vi har satellit, vi har lokale netværk osv. Og der skal vi simpelthen vide, hvad alle de her små komponenter de koster. Og det tager tid, og det er svært at regne ud. Ikke desto mindre, så har I jo nikket ja til en tidsplan til at blive færdig. Først 1. januar, så 1. april, og I kan alligevel ikke holde den. Hvorfor kan I ikke det? Altså det, som er årsagen til, at vi ikke kan holde den, det er, at vi har haft et for kort en tid til at gøre det. Det der er sagen, det er jo, at ude i verden, der tager det et år og halvanden, når man laver så drastisk en liberalisering, før man kommer rigtig i gang. Og det er simpelthen fordi, at det er en kompliceret opgave at regne tingene ud. Der skal laves IT-systemer, der skal ændres, således at man kan adskille de forskellige operatører. Man skal lave forretningsgange, man skal lave mange forskellige ting, som gør, at det er en vanskelig opgave. Jeg tror, vi har forstået, at det er kompliceret, men har I eller har I ikke nikket ja til en tidsplan, der sagde 1. januar? Altså, vi har forsøgt efter vores bedste evner at følge tidsplanen, men allerede i sidste sommer, da forslaget kom på bordet, der sagde vi, at det ville blive meget svært. Når vi også talt med en af jeres konkurrenter fra Inuit, som også har været med til mange af de her møder, hvor det her er blevet diskuteret, og de har måske en lidt anden opfattelse af, hvordan tingene er blevet sagt, det indtil det kommer lige her. Jeg forstår ikke, at man kan deltage i så mange workshops med departementet og committe sig til planen, og så komme og være så forsinket bagefter. Jeg synes, det er pinligt. Simpelthen. Har du nogen forklaring på den her forsinkelse? Det kan kun være gidsninger, men man sidder med følelsen af, at det er fordi, at de vil trække liberaliseringen simpelthen. Det er den følelse, vi andre sidder med her, også i det private. At de simpelthen, jo længere de kan trække den her liberalisering, jo bedre. Ja, Martin Gødvad har så tydeligvis en opfattelse af, at I har committet, altså forpligtet jer på den her tidsplan til 1. januar. Hvordan kan han have så anden en opfattelse af, hvad der er sket på de møder, som I har? De møder, de var jo forberedende frem til sidste sommer, og det vi har gjort, det er efter bedste evne, og det har bare været en meget større opgave, end vi havde forventet, at det ville være. Og det handler jo om, at vi skal lave de her byggeklodser om, hvordan vi skal sætte netværket sammen, og så få prissat det. Og der har vi brugt nogle internationale konsulenter, som har lavet et rigtig stort stykke arbejde. Men det er en kompliceret opgave. Men vi bliver nødt til at forhaler I processen bevidst, som Martin Gødvad her spekulerer? Telepost er medspiller i liberaliseringen. Altså vi ønsker at medspille i liberaliseringen, så vi forhaler det ikke. Og man kan sige, hvad får vi ud af 2-3 måneders forhaling? Vi får reelt set ikke rigtig noget ud af det. Ja, I får ud af det, I sætter konkurrenterne under pres, fordi sandheden er jo, at du fortalte mig den anden dag, da I stoppede konsulenterne i februar, der var de faktisk noget ganske langt. Hvor meget mening giver der at stoppe en proces, som man er næsten færdig med? Altså det, der var meningen med at stoppe processen eller med at holde en pause, det var jo at få styr på omkostninger, fordi de var blevet for store.
Så der har vi været inde og kigge på, hvordan kan vi gøre det billigere, og hvordan kan vi gøre det mere enkelt. Men hvor meget ekstra vil det have kostet lige at løbe de sidste 100 meter i mål? Det har jeg ikke nøjagtigt tal på, hvor meget det er. Men du kan godt høre, at det virker lidt påfaldende, at de stopper så sent i processen. Ja, men vi vil også gerne være helt sikre på, at vi kommer ud med de rigtige priser, fordi det bliver jo ligesom grundlaget for, hvordan konkurrencen den kommer til at foregå. Og hvis ikke vi har de rigtige priser på de rigtige produkter, jamen så får vi nogle konkurrencemæssige problemer. Men du kan godt høre, at det virker påfaldende, og at man kunne få den tanke, at det er kun fordi I er så store og stærke, at I kan tillade jer 2 gange i træk og sige, det blev ikke lige til det tidspunkt, vi havde lovet. Ja, det kunne man godt lyde sådan, men reelt set så er det en meget stor opgave, og det er en meget svær opgave. Og det er en opgave, hvor alle andre lande, der får 1 år, 1,5 år, 2 år til at forberede, og vi har reelt set kun haft godt et halvt år til at gøre det. Godt, lad os prøve at kigge lidt fremad. Selve liberalisering, hvordan forholder I jer den? Synes I, det er en god idé, en dårlig idé? Er I ligeglade? Jamen altså, vi er medspillere på liberalisering, og når naalakkersuisut beslutter, at det skal liberaliseres, så er vi selvfølgelig med på det. Vi kan selvfølgelig se nogle problemer i liberaliseringen i forhold til, at der i princippet skal være omkostningsægte priser overalt, for eksempel. Og det kan jo give nogle forskelle i priserne, som kan være uhensigtsmæssige. Godt, inden vi lige diskuterer videre om det her nu er godt eller skidt for Grønland, så har vi lige et klip mere, hvor Martin Gødvad forklarer, hvordan de regner med at lave deres system. Simpelthen mobiltelefoni til den brede befolkning i hele Grønland. Altså alle 18 byer. Vi planlægger at bygge mobilnet i alle 18 byer i 16, hvis ellers den liberalisering fortsætter, som der er planlagt. Hvad med bygderne? Har I nogen mulighed for at få dem med i jeres system? Det har vi. Vi har faktisk fundet en løsning, som også kan være meget, meget prisstærk i bygder. Men det afhænger jo stadigvæk af, hvad vi skal give for at få en linje af tele på radiokæden. Så hvis vi kan få en pris, der matcher det, som tele selv giver, så kommer vi ud i bygderne også. Ja, ikke overraskende synes Martin Gødvad selvfølgelig, det er en god idé, og jeg er sikker på, at han kan tilbyde noget, der er billigere og bedre end jeres. Men hvis du sådan skulle sige, at du var lidt inde på det, at det ikke sikkert, det bliver en fordel for alle, hvordan vil du vurdere konsekvenserne af den her liberalisering? Du tænker på mobilleberalisering? Eller ja, altså når internet? vi sådan kører hele vejen igennem. Ja, altså mobilleberalisering er lidt problematisk, fordi vi tjener forholdsvis meget på mobiltelefoni, og vi tjener forholdsvis lidt på internet. Så mobiltelefonien er selvfølgelig med til at finansiere noget af de andre investeringer, som nu er i internet. Så du kan godt frygte, det kan undergrave noget af den service, som I leverer? Ja, altså hvis man laver en mobilleberalisering, hvor man siger, at det skal være kostægte priser hele vejen igennem, jamen så kan basis for de investeringer, vi gør, de kan være væk. Kan I rationalisere jer ud af det? Vi kan rationalisere os noget af vejen, det er klart, og vi kan effektivisere, og det er vi også i gang med. Men man kan ikke gøre det fuldt ud. Men der er jo så også lidt en plan om, at der skal komme en afgift, som skal hjælpe lidt på den her problemstilling. Lad os lige se et klip mere, hvad Martin Gødvad siger om det. En af de ting, vi har foreslået, det var, at man havde en afgift på en minutafgift. Så hver gang man ringer mellembys, så afleverer, om det er os eller tele, så afleverer man for eksempel 15 øre i minuttet til en pulje, som netop kan gå til at udbygge, altså at investere. Så man simpelthen laver sådan en afgift, og så røg de penge i en pulje. Og så er det egentlig ligegyldigt, hvor stor man er. Hvis man er stor og man er lille, så bidrager man forholdsmæssigt alle sammen. Det ville kunne løse den problemstilling. Og så var der egentlig en pulje, som man fra politisk side kunne være med til at disponere over på en anden måde, end man kan i dag. Så du vil helt afvise det scenarie, der hedder, at I bliver nogle få, der tjener godt på det her, og på lang sigt er det samfundet, der kommer til at betale prisen? Ja, for jeg synes, vi skal også betale en afgift til det der. Vi er en del af det her samfund. Så hvis det er 15 øre per minut, hver gang der er nogen, der ringer fra Nuuk til Sisimiut i en fælles pulje, det er fint. Det vil vi gerne bidrage til. Ja, altså en afgift på mobiltelefonsamtalerne til ligesom
at løse det problem, vi lidt var inde på før. Tror du, den afgift kommer til at give de penge, der skal til, for at I både kan betjene de små steder, for at I kan vedligeholde jeres ledninger, og for måske også lave den udbygning, der er nødvendig? Altså, vi ser meget positivt på det forslag, og er villige til at gå ind i en diskussion og en vurdering af, hvordan vi kan lave en sådan afgift. På et eller andet niveau er det nødvendigt med en afgift. I selve loven, der står det jo noget omkring langdistanceafgift. Men det er helt klart, at hvis man skal hvis man fortsætter investeringerne ude omkring i yderdistrikterne, så skal man have en afgift eller en eller anden omfordeling af pengene. Så det er vi faktisk meget villige til at kigge på. Så den afgift skal simpelthen bruges til, at I når derude, hvor det sådan rent kommercielt ikke rigtig kan betale sig at sende internet og telefon ud. Ja. Yes. Hvad med udbygning af søkablet? Det har jo været diskuteret meget, at vi skal længere nordpå med det. Planerne om liberalisering, hvordan har de påvirket planerne om at forlænge søkablet? Altså i første omgang med den liberalisering, der er på nuværende tidspunkt med internettet, der fortsætter vi planerne uændret. Men det er klart, at hvis der kommer en liberalisering af mobiltelefonien uden en sådan afgift, hvor vi så tager og fjerner en del af overskuddet på mobiltelefonien, så bliver det sværere for os at skaffe finansiering og lave de der udbygninger. Men lige nu så kører vi frem, og vi planlægger at lægge søkabel i vandet til i 2016. Så det kører videre. Vi haster straks videre til det næste lille punkt, fordi vi var kort inde på det. Det vi har diskuteret i første omgang forsinkelsen, det er selve internettet i år. Til næste år er det planen, at også mobiltelefoniet skal gives frit. Og det er faktisk der, hvor de små selskaber siger, at det for alvor begynder at gå løs. Lad os lige se, hvad Martin Gødvad siger der. Hvis nu man beslutter i april 16 at liberalisere mobilnettet, hvis Tele så er forsinket et år eller halvandet der, så bliver det jo først i 18. Og det er, at vi rent faktisk kan. Og vi har lavet massive investeringer nu i den liberalisering, der er på vej i 16. Så det er altså kritisk for os, hvis ikke at det løber af staben. Hvor kritisk er det? Jamen, det er jo mange millioner kroner, vi har brugt på det nu. Ja, altså det er der, det begynder at blive rigtig kritisk for de små, siger de. Kan I love, at I kan blive klar til 2016 med mobilleberalisering, med det, der skal til for, at de kan komme til? Det vi har sagt, det er, at vi skal have 12 måneder fra man tager beslutningen, og så til det bliver åbnet op. Så er der 12 måneder der, så er vi med på det. Så det, du står og venter på nu i forhold til det er en politisk beslutning, der siger, værsgo, gå i gang, om 12 måneder skal I være klar. Ja, og der synes jeg, det er meget vigtigt at sige, at det, der også er behov for, det er, at der bliver en politisk diskussion, men der også bliver en analyse af, om det her nu er en god idé for Grønland. Fordi en af de ting, der manglede i den nuværende liberalisering, det er jo, at man ikke har lavet nogen analyser. Man har lavet nogle papirer, hvor man har skrevet om nogle hensigter osv., men man har jo faktisk ikke prøvet at analysere, om det nu er en god idé. Så det, du siger, det er, at du i virkeligheden mener, at der er behov for en yderligere diskussion, selvom der egentlig ligger en tidsplan, der siger 2016, om det her overhovedet er fornuftigt. Det, der ligger i planen, og som er udsendt fra Naalakkersuisut i juni sidste år, taler jo om, at der skal laves en analyse først. Og den analyse, den mener vi, den er meget, meget vigtig. Og når analysen foreligger, så er det jo rimeligt, at der kommer en politisk diskussion om at sige, at det er så den vej, vi ønsker at gå. Men er vi så ikke ude i, at 2016 bliver meget, meget snært på nuværende tidspunkt? Jo, det kommer jo an på, hvor hurtigt vi får lavet analysen og få den sat i gang. Vi hørte, det er kritisk for de små. Det er ikke, fordi I tænker, så kan vi lige få snuppet ham Martin Gødvad, fordi det kan han ikke. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at vi får lavet den her analyse, fordi det skal også være en samfundsøkonomisk fordel, at man laver en liberalisering. Og det er altså vigtigt at vide, hvad man gør, fordi man kan ikke køre tingene tilbage. Det er meget svært at køre tingene tilbage, når man først har taget beslutningen om liberalisering. Så derfor er det en vigtig beslutning, som har indflydelse i mange år frem i tiden. Og derfor er det også vigtigt, at man får lavet de her analyser. Godt. Det blev det sidste ord fra dig. Du skal have tak, fordi du vil være med her hos os i dag. Og i mellemtid har jeg fået besøg af Knud Christiansen. Velkommen til dig. Du er den ansvarlige Naalakkersuisut for det her område, både for
trafikken og teleområdet. Og hvis vi starter med det sidste, vi lige hørte her, det med at blive klar til næste år med at give mobiltelefonerne fri. Hvor sikker er du på, at det kan nås? Altså, det er i hvert fald, vi har været igennem nu omkring forsinkelser, som er utrolig ærgerlige, og ikke mindst på de eventuelle nye udbydere, der vil komme til. Så kan vi se, at vi kan i hvert fald i den sidste ende lære noget af den proces, som er så nyt det der nye omstilling, der er. Og med hensyn til tidshorisonter. Men det, der bliver vigtigt med hensyn til mobildata, det er så de samfundsmæssige økonomiske analyser, og som vil være ret store. Men i hvert fald den tidshorisont, vi har nu, er jeg næsten sikker på, at vi kan beholde, hvis vi starter tidligere, altså starte tidligere med analyserne. Det vil sige, det du siger, det er, at selvom du vil lave en samfundsmæssig analyse først, så tror du på, at du kan give tele startsignalet i løbet af i år, sådan at de kan blive færdige til næste år. Vi hørte lige, at de skal bruge 12 måneder på det her. Altså, vi er hele tiden i dialog med hinanden tidligere også på departementet. Så det, vi kan lære noget af her, af den her proces, vi har været igennem, det er så, at man lige skal se omfanget af den kommende, altså i hvert fald forberedelserne. Så altså tidlig start af analyserne vil være rigtig godt for alle parter. Ja, fordi vi hører jo Martin Gjødvad sige, at han har millioner ud at svømme i det her. Hvis han ikke kommer i gang næste år, så får han kæmpestore problemer. Du risikerer at tage livet af ham, hvis ikke du bliver klar. Så du lover ham, at I er klar i løbet af 2016? Altså, det jeg kan love, hvis jeg kan love noget, det er, at vi skal lære noget af den her proces, som har været utrolig svært. Svære forsinkelser, og er der forsinkelser, og det skal vi lære noget af, og så tage konsekvenserne af det, og gøre arbejdet, eller starte arbejdet meget tidligere, når vi ved, at det bliver et omfangsrigt arbejde, der bliver der. Men du kan sætte det i gang i år, regner du med? Jeg håber, at i hvert fald vi hele tiden dialog med hinanden, os og tele, så jeg er næsten sikker på, at vi finder et tidspunkt, hvor det kan starte, og det er jo dem, der er eksperterne, men vi er hele tiden i dialog. Godt. Du skal have tak for det i den her omgang, fordi lige nu skal vi ikke tale videre om tele. Vi skal over til flytrafikken, som du også gerne vil have liberaliseret. Og skal jeg lige se, hvad det var, jeg skrev på mit kloge kort her. Og der er der jo altså også konkurrence på vej, når det gælder flytrafikken. Der er 2 nye selskaber, der arbejder på at komme ind på det grønlandske indrigsmarked, og også her er der løfter om, at det skal give billigere priser og bedre produkter til os alle sammen. Og Knud Christiansen, hvis vi lige starter med dig, det er jo noget, du varmt støtter. Hvilke forventninger har du til, hvis de her 2 nye selskaber kommer i gang? Jeg har gode forventninger, ligesom måske de øvrige samfund, ikke mindst erhvervet. Så jeg mener selv, at det er utrolig godt med konkurrence, så det er netop de, vi går efter her. Og også for andre eventuelle kommende, siger vi også velkommen. Vi har jo en solid Greenland her i landet, som har beskæftiget med flyselskaber og så videre i rigtig mange år. Så det er dem, der har ekspertisen, men nu kommer der så nye, og er både vildt på banen. Så ja, lad os hilse på de nye gæster også. Kuno Fenker, du er en af dem, der vil ind på markedet. Michael Højgaard, du har været her i lang tid, eller Greenland har i hvert fald, må man sige. Kuno Fenker, du er direktør for Alo Airlines, som er det ene af de nye selskaber, der er på vej. Hvad er det, du gerne vil tilbyde flypassagererne? Jeg er ikke helt direktør, men kommerciel direktør. Ja. Jamen, vi vil tilbyde dem et andet produkt, og vi vil også tilbyde en anden pris, og vi vil tilbyde en anden måde at rejse på. Og vi vil forsøge at tiltrække nye kunder på den måde.
Michael Højgaard, hvor forskrækket bliver du over det, du hører her? Jamen, jeg bliver jo ikke forskrækket, men jeg tager jo de her ting, der sker i markedet, det tager vi selvfølgelig seriøst. Det er jo ikke nyt for Air Greenland, at der er konkurrence. Air Greenland har jo historisk set og periodevis været udsat for meget konkurrence, og hvis du ser på situationen, som den er nu, så er der jo også konkurrence. Air Greenland består af rigtig mange delforretninger, og tager du for eksempel hele trafikken rettet mod Island, så er den fuldt konkurrenceudsat. Vi driver en relativt stor forretning med helikopter, som er en ren charterforretning. Den er jo fuldt konkurrenceudsat. Vi driver jo vores Airbus, som ligger og flyver mellem København og Grønland. Men den har jo en overskudskapacitet, som vi ikke bruger her. Den sælger vi ned i det europæiske marked, så der er vi også konkurrenceudsat. Så vi har jo store dele af forretningen, som er konkurrenceudsat allerede. Kuno Fenker, jeg går ud fra, at det ikke sådan lige at starte et nyt flyselskab op. Hvor svært er det sådan, hvis du skal prøve at beskrive, hvor svært er den proces med at komme i gang med det her? Jamen, for det første, så skulle vi jo have en trafikpolitisk godkendelse fra Naalakkersuisut for at egentlig kunne flyve ind i landet. Men så er det jo selvfølgelig Trafikstyrelsen, der skal godkende vores operatør, medmindre vi selv får en AOC til at kunne flyve fra København for eksempel til Kangerlussuaq. Og mange af de andre udfordringer er jo selve hele interessentstyringen. Og det er jo også, hvordan kommer markedet til at reagere, hvordan kommer politikerne, hvordan kommer Naalakkersuisut og alle de andre interessenter til at reagere. Det er en udfordring. Og en anden udfordring er jo også, at hele infrastrukturen i landet, der mener jeg lufthavnene, selve banerne og selve lufthavnsdriften. Hvis du sammenligner med andre lande, så er det jo agenter, der sørger for eksempel handling af fragt og passagerer med mere. Her i landet, der er det jo en operatør, der har mange af de her ting, og som gør det svært for en udefrakommende at etablere sig. Sådan lidt forenklet sagt, du mangler simpelthen en hangar til at parkere din Det kan man godt sige, ja. Er det ikke et problem, at I sidder så tungt på alt det her, Michael Højgaard? Var det ikke bedre at flytte de dele over til lufthavne, så det ligesom var en mere fri konkurrence? Jamen altså, hvis det er det, vi snakker om med hangarerne, så er det jo helt normalt, at luftfartsselskaber, de ejer deres egne faciliteter. Så er der jo hele den her handlerdelen, ikke? Altså det er, hvordan man tjekker ind på lufthavnene. Der er det er jo ikke Air Greenlands lufthavne nogen steder. Vi bemander nogle af lufthavnene med vores egne personaler, men der er jo også lufthavne, hvor vi køber vores ydelser hos lufthavnsvæsenet, altså hos MIT. Så det kan jeg ikke egentlig se begrænse andre at starte op. Hvis det var større forhold, hvor der var plads til flere operatører, så var der jo også nogen, der ville tilbyde en groundhandler-ydelse, altså det at håndtere fragt og passagerindtjekning. Det er så bare ikke muligt i Grønland de fleste steder, så derfor har vi det jo for vores egen vedkommende primært, eller stort set kun for at servicere os selv. Ja, hvad er spørgsmålet? Altså om du har en kommentar lige her til den problemstilling, at I har svært ved at komme ind der. Ja, altså jeg kan kun argumentere med det, jeg allerede har sagt. Så det... Knud Christiansen, vi hører her, at jo, de vil gerne, de prøver, arbejder hårdt på det, men der er nogle ting, der gør det svært. Ser du behov for noget politisk indgriben for at gøre det lidt lettere for de nye at komme på banen? Altså i hvert fald som politikere, der er det jo rammerne, vi skal klare. Som de også var inde på omkring detaljerne, det er så deres ekspertområde, og vores, det er så rammerne, regler og love, vi skal, at det bliver lettere for alle og enhver, der vil ind og udvide. Så det er i hvert fald først og fremmest, og så vigtigst af alt, at det er rammerne, vi skal sikre. Godt, det er rammerne, vi skal sikre. En af de problemstillinger, vi jo altid er ved at diskutere, når vi snakker liberalisering, vi gjorde det lige før med tele, men også her, det er, kan vi sikre hele landet? Går ikke bare ind og tager flødeskumskagerne
og så kan Air Greenland sidde med smerten bagefter? Det vil jeg ikke sige. Altså, vi bliver nødt til at starte et sted. Og vi starter også nogle, i nogle områder, hvor at vi ved, at der er et behov. Selvfølgelig ved vi godt, at der også er et behov i resten af landet. Så jeg vil sige, at vores vision er at servicere hele landet med noget materiel, vi mener er det rigtige til de områder. Michael Højgaard, tror du også på, at I også fremadrettet vil kunne betjene hele landet med den service, hvis I bliver mere konkurrenceudsat? Det er jo i hvert fald vores mål. Altså, vores mål med at drive Air Greenland er jo, at vi skal være konkurrencedygtige. Altså, og det betyder jo, at hvis vi bliver mødt med nogle udfordringer på vores vej, så vil vi jo kigge på virksomheden og se, hvordan effektiviserer vi den måde, vi arbejder på, hvordan sørger vi for, at vi har de rigtige produkter. Så der vil jeg bare sige, at de udfordringer, vi måtte møde, fordi der kommer konkurrence, jamen det er jo så vores opgave at løse dem, så vi stadigvæk har at spille en Men hvorfor giver I så ikke allerede nu billigere billetter til forbrugerne, hvis du siger, at det kan I sådan set godt? Nu, det der med, hvad billetter er i et moderne marked, så vil du jo på præcis den samme strækning, der vil du kunne se rigtig mange forskellige billetpriser. Det kan du i Grønland, og det kan du hos alle andre selskaber. Og vi har jo kørt i et årevis på at optimere hele vores omkostningsstrukturer, og det er også derfor, vi har skiftet flyflåden osv., for at få løbende arbejde med at sænke vores priser. Så vi har nogle billetter, som har lave priser, og vi har nogle, der har høje priser. Jeg er udmærket godt klar over, at forbrugerne i almindelighed synes, at vi har meget høje priser. Og om det er dyrt, det er jo en anden sag, men vi anerkender jo også, at det er mange penge mange steder. Og derfor har vi jo stadigvæk fokus på i virksomheden, og alt, hvad vi beskæftiger os med i vores fremadskuende vej, det er jo at sørge for at drive foretagene endnu mere godt og med de rigtige processer osv., så vi kan sænke vores omkostninger og dermed også sænke vores priser. Kuno Fenker, lidt andet spørgsmål. I går ind som konkurrent, men grundlæggende i forhold til monopol, hvad er din holdning egentlig til? Er landet ikke for lille til, at der er flere? Altså, jeg vil mene, at på mange områder, hvor der er potentiale udefra, så ser jeg en mulighed for, at en form for konkurrence vil være en fordel. Men jeg må også ærligt indrømme, at der er nogle områder i vores land, hvor at selve landets størrelse, befolkningsstørrelse osv. sætter nogle begrænsninger. Men jeg kigger ikke kun ud af boksen, men jeg vil også bare lade som om, at der ikke var nogen boks, og så ligesom forsøge at tænke fuldstændig innovativt og på ny, hvordan kan vi lave en struktur, der passer det her land på bedste vis. Men når du siger, du grundlæggende, tror, at der kan være en mening med monopoler, når du så går ind og konkurrerer med Greenland, er det så fordi, du i virkeligheden siger, at de gør det ikke godt nok? Det kan man ligesom godt lede hen til. Fordi hvis det var, at jeg synes, at jeg havde et perfekt produkt, jeg kunne gå hen til, så havde jeg nok ikke startet det her. På hvilke punkter mener du, at Greenland kunne gøre det bedre? Jamen, det skal jeg jo ikke kunne sige. Det tror jeg, de har fuld styr på. Jamen, altså vi hører her, at I er måske lidt selv ud om, at der kommer en konkurrent på banen. I kunne gøre det bedre. Flyver I simpelthen for dyrt, Michael Højgaard? Det mener jeg ikke, vi gør. Men jeg vil selvfølgelig sige, at konkurrence er jo på en eller anden vis også sundt. Fordi det er jo det, der presser en til hele tiden at spørge sig selv, gør vi tingene på den rigtige måde? Er alt, hvad der foregår i vores virksomhed, er det effektivt nok? Er vi hurtige nok til at reagere på de henvendelser, vi får osv.? Det er jo det, konkurrence det giver. Men det er også derfor, jeg nævnte før, at store dele af forretningen er jo konkurrenceudsat. Og så er der vel nok hele den interne beflyvning, den er ikke. Men den driver vi jo efter de samme principper, som vi driver resten af foretagene af. Så derfor mener jeg jo langt hen ad vejen, at vi er konkurrenceudsat. Dermed ikke sagt, at det ikke kan gøres bedre, fordi alle virksomheder kan altid arbejde med at blive bedre. Knud Christiansen, er Greenland god nok, eller mener I som ejer måske, at de skal stramme sig lidt an for at kunne gøre det billigere og bedre? Altså jeg vil sige, at Greenland har i hvert fald
siden. Det har været i gang, det har serviceret landet siden 60'erne, og det har vist sig at være utroligt robuste. Det har altid været omstillingsklare, også når vi tænker på omkring vores lufthavnsstruktur. Den var ikke samme som nu for 15 år siden, 10 år siden, så de har hele tiden skulle omstille sig til nye tider, også med hensyn til konkurrence. Så jeg vil ikke se, at det ikke gør det godt nok, eller i den retning. Altså, den branche kan være meget omskiftelig, det ved de jo bedst. Men konkurrence, også her i landet, vil altid være godt i nogle steder. Så ved vi også, som også snakken var omkring teleliberalisering, at nogle steder, der vil det ikke være sundt. Og det var netop mit næste spørgsmål. Hvordan vil du sikre, at bygderne, yderområderne, stadigvæk bliver betjent, mens vi her i Nuuk smiler af de billige flybilletter fra Konofenga? Altså, i hvert fald vi hele tiden dialog med vores partnere i den branche, og nu kommende. Så det er jo utrolig vigtigt, at man hele tiden er i dialog med hinanden, også med hensyn til service, borgerne, vores... Men ser du behov for en politisk indgriben for at sikre, at de små steder, også når der kommer konkurrence, stadigvæk bliver sikret? Altså, lige nu der er det sikret. Vi har forskellige serviceaftaler, så på den måde der er det sikret, men fremadrettet, der er det jo altså det emne, der hele tiden skal drøftes. Så lige nu der er forskellige steder, også de mindre steder, der er det sikret ved serviceaftaler. Konofenga, måske også lige dig. Risikerer I ikke netop at udsulte de små steder, når I går ind og konkurrerer der, hvor det kan betale sig? Det mener jeg ikke. Som begge herrer lige har sagt, så er der nogle servicekontrakter på nogle områder. Og så vidt jeg er orienteret, så blev krydssubsidieringen på de forskellige ruter også stoppet for, jeg kan ikke lige huske hvilket år, men så det kører jo på kommerciel vis på nuværende tidspunkt. Men vi bliver nødt til at starte et sted. Og vi skal lære at kravle, før vi kan gå. Og vi starter på det område, vi har finansiering til og investorer til. Og når vi har gjort det, og vi ligesom får en lidt mere robust virksomhed, så vil vi også være med til at byde ind på de her forskellige servicekontraktområder. Og vi vil også forsøge at finde materiel, vi synes, der passer bedst til den infrastruktur, der eksisterer i dag. Vi vil ikke vente på, at vi får baneforlængelser, eller hvad det nu er, der skal besluttes politisk. Men vi vil jo selvfølgelig forsøge at præge udviklingen i landet, så vi kan udnytte vores materiel bedst muligt. Så det du også lidt siger, det er, at I vil flyve med nogle andre fly, som du mener passer bedre til Grønland, end dem af Greenland bruger? Selvfølgelig ikke kun mig. Vi har en, som har lidt mere kendskab til det, end jeg har, så vi sætter vores lid til ham. Lad os sige det på den måde. Og Michael Højgaard, du får den sidste kommentar i den her runde. Sådan sammenfattende, kunne I ikke være fristet til bare at sige, vi er store, vi er stærke, vi har masser af penge, vi smækker priserne i bund, og så får vi skilt os af med de her irriterende konkurrenter? Nej, det kunne vi ikke være fristet til. Altså, vi vil matche de konkurrenter, der er, men vi driver også en forretning. Vi har nogle ejere, der har sat nogle krav til, at forretningen også skal tjene nogle penge. Og det skal vi nå, de afkastkrav, samtidig med, at vi gør, hvad vi kan for at have billigst mulige priser. Konofenga, Michael Højgaard, Knud Christiansen, tak fordi vi var med i den her runde. Og vi har nu hørt nogle af parterne. Nu skal vi i gang med den lidt mere politiske del af debatten. Fordi er det overhovedet en god idé at liberalisere? Er der plads til alle? Det har vi de politiske partier på besøg for. Men først lad os lige høre fra en, der er meget kritisk over for den her liberalisering. Der kommer et klip med tilanalytiker John Strand lige her. Men det, der frygter allermest, det er, at der ikke vil være penge nok til at foretage de investeringer, der skal laves fremadrettet for at bygge den infrastruktur, som grønlænderne får brug for på sigt.
Og hvad betyder det i praksis? Jo, det betyder, at grønlænderne bruger internettet mere og mere. Og det betyder, at der skal bygges mere kapacitet. Og det vil sige, at de forbindelser, man har på Grønland, de skal udbygges. Og det er jo nogle store omkostninger, blandt andet til udkantsområderne i Grønland. Og hvis Teles indtægter kommer til at falde, jamen så vil der ikke være så mange penge i kassen til at foretage de investeringer, der er brug for længere ned ad vejen. Ja, og så velkommen til partierne. Randi Vestergaard fra Demokraterne, Anders Olsen fra Siumut, Kalistad Lund fra IA er på vej herover, og Per Rosing Petersen dukker nok også op lige om et øjeblik. Randi Vestergaard, lad mig starte hos dig. Vi hører en, der er meget, meget skeptisk over for det her. Jeg ved, I Demokraterne er selvfølgelig glødende tilhængere af en liberalisering. Det ligger næsten i sagens natur. Er du sikker på, at det her er undersøgt godt nok til, at vi kan gå i gang med det her, det var så til liberalisering, tage det næste skridt med mobilleberalisering? Randi Vestergaard Evalsen. Ja, undskyld. Det er i orden. Undskyld, det gik lidt stærkt. Hos Demokraten der er vi meget positivt anlagt med det her. Vi går ikke ind og så ser på de trusler eller noget, der er. Vi går ind og så ser på de muligheder, det her det bringer, fordi vi får meget bedre priser, vi får meget bedre produkter ud af det her. Med konkurrencen, der får vi en meget bedre dynamik her i landet med hensyn til forbrugernes muligheder også. Vi hørte også Sten Montgomery sige, at han synes egentlig ikke, vi har analyseret godt nok på det her. Er du glad og tilfreds med det beslutningsgrundlag, der ligger nu? Det kan man jo altid gå hen og så sige nu, men altså, vi kan blive ved med at undersøge og så analysere, men på et eller andet tidspunkt, så skal vi også til at træffe nogle beslutninger heroppe, og det bliver vi også nødt til nu, fordi forbrugerne de har ventet i rigtig mange år med hensyn til bedre priser, bedre produkter, bedre service, og det er nu, vi kan gøre det her, og så skal vi tage det, som det kommer. Anders Olsen, din partikollega Jens Erik Kirkegaard, som desværre ikke kan være her i dag, han er meget kritisk over for den her tilliberalisering. Deler du hans bekymringer? Altså, vi fra Siumut, vi er enige med Jens Erik, men grundlæggende synes vi, det der til at gøre telemarkedet liberaliseret, ikke? Grundlæggende synes vi, det er godt nok, ikke? Men vi synes bare, det der diverse analyser, eller hvad konsekvenserne bliver til befolkningen og forbrugerne, vi har svært ved at se indtil nu, således vi ikke har den der beslutningsgrundlag fra Siumuts side. Så i modsætning til Demokraterne, så mener I, at der skal undersøges lidt mere, inden man skal videre med det her? Altså det vi hører fra naalakkersuisut blandt andet, det er så, at man har bedt om sådan en analyse, ikke? Og vi glæder os til at se den der analyse fra Siumut, således vi kan endelig beslutte, hvordan og hvorledes vi vil takle det der. Kalistad Lund, liberalisering er normalt ikke venstrefløjspolitik, men hvad er IA's holdning i den her sag? Ja, altså, al den tid, jeg kan huske, og så til i dag, har det været fremskridt inden for telekommunikationen. Og det har været yderst tilfredsstillende for folk i landet. Både den service, der blev ydet, både prismæssigt og alt det andet. Så vi forventer, at den fortsætter på den måde. Og hvis den begynder at gå den anden vej, så er det fordi, vi har taget en forkert beslutning politisk. Men holder I fast i liberalisering og den samme hastighed? Jamen, vi regner med, at hvis liberaliseringen indebærer, at det skal være den forbedring, at den fortsætter som i dag, ja, og prismæssigt, fordi det er meget vigtigt, at lønmodtagere og andre, også folk i Siorbaluk og andre folk i Østgrønland og i Sydgrønland, at de har den service, som de yder til samme pris, eller til de pris, som vi har i dag, som endda daler i årens løb. Og den håber vi, at vi regner med, at også hvis det sker en liberalisering, at de også fortsat vil ske til den tid. Så hvis det sker en knæk, har vi lavet en forkert beslutning politisk, og det må vi så lave om på. Per Rosing Petersen, de analyser, du har set på det her område, er du glad og tilfreds og siger, lad os bare se at komme videre med det her? Som folkevalg er det vores fornemmeste opgave at betjene samfundet som en helhed. Hvis det er sådan, der skal laves nogle forbedringer, så skal der også være nogle skridt, som gavner flertal af befolkningen. Det skal vi sikre. Og hvis det er sådan, det er kun en lille del af samfundet, der kommer til at gavne den liberalisering, som vi indtil videre har hørt ind, så må vi også lige huske på, hvem der kommer til at betale for
for hele gildet. Altså, vi skal jo betjene, uanset om det er for eller ned i Sydgrønland, eller personerne op i Siorbaluk, Qardassuaq, eller Qardom eller Nuuk, så skal vi jo sørge for, at det ikke sker på samfundets bekostning. Lad mig lige det er utrolig vigtigt. Jeg er helt sikker på, at jeg forstår det rigtigt. Synes du, vi skal fortsætte med den nuværende rytme, eller skal vi lige trykke på pauseknappen og analysere lidt mere? Altså, vi skal analysere sådan, så det ikke sker på bekostning af flertallet af samfundet. Altså, vi har jo en måde, vi styrer samfundet på, som kun gavner eliten, som toppen af kransekæden. Altså, vi prøver at arbejde os væk fra den form for styring af samfundet. Vi skal gøre det sådan, så de gavner flertallet af samfundet. Og vi skal være yderst påpasselige med, hvis det er sådan, der skal tages nogle skridt i form af liberalisering inden for tele og kommunikation, så skal det være til gavn for hele samfundet, og ikke kun til et lille elite, eller hvad man nu kan kalde det. Altså, det skal ikke være på bekostning af flertallet i samfundet. Det får du lige lov til at svare på. Tak skal du have. Modstandere af liberalisering, de kommer altid med de skrækscenarier. Men sådan er det jo ikke, fordi det her det kommer til at tilfalde alle med hensyn til skattepenge. Der kommer flere i arbejde, vi får vækst. Skatteindtægterne de kommer til gode i hele landet. Det er jo ikke kun, hvis man liberaliserer, der er ikke nogen, der har sagt, at det kun er i Nuuk eller i Sisimiut. Jeg har været inde og så snakket med Inuit for eksempel. De siger, at de vil gerne i fremtiden have alle 18 byer, så der er ikke nogen, der har sagt, at det er 2 byer. Det her det kommer til at komme til gavn for hele samfundet. Og automatisk så kommer der vækst, så kommer der flow også i økonomien. Så det her det kommer ikke kun til gavn i Nuuk eller Sisimiut, det er for hele landet. Også selvom det kun er i de 18 byer, fordi skattepengene de tilfalder alle folk i Grønland. Inden vi lige går videre, så har vi lige talt med John Strand igen, fordi han siger faktisk, at den der i morgen kunne I faktisk beslutte, at priserne de falder. Det klip, det kommer lige her. Det er jo meget nemt at få priserne ned på Grønland, fordi det er jo ikke et liberaliseret marked. Det er jo staten, der egentlig ejer teleselskabet. Og man kan jo bare vælge at sige, at man reducerer overskuddet i tele og bruger den reduktion til at reducere slutbrugerpriserne. Så det er jo en nem beslutning at lave. Det behøver man ikke at hyre internationale konsulenter og betale dem i dyredommen for at gøre. Ja, lyden var måske ikke helt god, men det han grundlæggende siger, det er, at det er jo samfundet, os alle sammen, der ejer tele. Overskuddet går i landskassen, som det er nu. Det er ganske mange penge. I kunne vælge at sige, der skal mindre overskud i landskassen, og det giver vi til forbrugerne. Anders Olsen, er I klar til at tage den beslutning? Altså, vi fra Siumut vil gerne sige på den måde, altså det der teleinfrastruktur, som har været på den måde i mange år, ikke? Og som er opbygget på solidarisk måde, ikke? Det er den, der indebærer så, at vi ikke har de der kostægte priser i mange steder, ikke? Så derfor synes vi fra Siumut, at alene på grund af det er ikke på tide at kunne starte med at liberalisere fra i morgen. Nej, men det spørgsmålet egentlig gik på, det er I klar til at tage den beslutning, der hedder, vi reducerer indtægterne fra tele til landskassen, så må vi finde pengene et andet sted på finansloven, og så giver vi pengene til forbrugerne i form af lavere priser. Den beslutning kunne I tage sådan her. Altså vi vil gerne sige, altså det er til diskussion blandt andet, men vi skal dog huske på det der, hvor altså telemarkedet, den er under opbygning, udvikling endnu, og der er planer for yderligere udvikling, der skal til med sygekabel og men det får vi jo ikke af, at I henter alle pengene ud af tele. Jamen, vi synes, det er mere investering, den vej, vi vil fokusere på fra Siumut i første omgang. Kalle Stadlund, hvad siger I til den her idé med at sige, lad os sænke udbyttet, og så får vi alle sammen billigere priser? Ja, måske, men det er vigtigt for os, at der fortsat er en udvikling her i landet. Også i Siorbaluk, også i Abiret, også i Qardom. Altså, jamen, så kunne I jo tage de penge fra tele og give dem ud til de der yderområder. Ja, det er også det, jeg siger. Det er udviklingen for eksempel inden for søkablet, som skal forlænges op mod nord, og så med højhastighedskæde til øvrige byer
i Diskobugten, måske også i Sydgrønland, og radiokæden skal forlænges op til Ubernik-området og sætte lidt forbedringer i alle årene. Så at pengene skal bruges til det her område der. Så vi skal ikke tømme Teles penge, for sådan at de ikke kan udvikle deres service, som er så tilfredsstillende, at altså, som jeg sagde, at om navnet liberalisering kan vi ikke bruge til noget, men det er den service, det bliver ydet til det grønlandske folk, vi kan bruge, også prismæssigt, sådan at også det lavest lønnede kan bruge til kommunikation. Det er det vigtigste for os. Rosing Petersen, du har markeret. Det er simpel krampolitik, han fremlagde her, så det er jo, altså vi kan jo, altså uden at slække for omkostningsdelen af Teles, og den, kvalitet, de giver til samfundet. Det, der bliver henvist til, det er selve overskuddet, der skal minimeres. Ja. Og det kan man jo selvfølgelig, altså der er jo mange måder at liberalisere på, eller billiggøre servicen på telekommunikation heroppe, og det er faktisk også en af måderne, som man slik kunne gøre, uden at blinke nærmest. Ikke? Altså, så vi kommer til at se et ændringsforslag fra Tina Alrak til finansloven, om at udbyttet fra tele bliver reduceret og givet det til kan man forbrugeren. sagtens, altså det kan man sagtens forestille sig. Hvis vi kan samle flertal for det, så er det ikke noget problem for os. Altså Ja. Så lad os prøve at begynde at indsamle flertal, Randi. Hvad siger du til den her idé? Jamen det kan man jo også sagtens gøre, men fra Demokraterne, der mener vi, og vi er overbevist om, at konkurrence, det skal til, også her i Grønland, selvom vi er 56.000 indbyggere. Det er tiltrængt, og det er sundt med konkurrence. Det har vi jo set med hensyn til Pacific for eksempel. Den blev liberaliseret fra Bildersuisov i 2000. Hvor godt er det egentlig gået med Pacific for eksempel? De har stort overskud. Det samme her i Nuuk og så i Sisimiut, og hvor Prusen og Pacific for eksempel agerer, der kan du se, hvor meget det egentlig betyder, når der er konkurrence. Og det samme, det kommer til at ske med hensyn til det her inden for tele, for eksempel. Man får bedre priser, man får bedre produkter, og kunderne, de vil også være meget mere tilfredse, fordi automatisk så begynder kundeservicen jo også at betyde noget for befolkningen heroppe, og man får en meget bedre... Nu du selv lige er inde på det der eksempel, men det betyder jo så også, at en halv liter yoghurt i Tasiilaq koster 40 kroner. Ja. Det gør det jo. Og det er jo også med hensyn til det her, det kunne jeg også se inde på Samitjak i dag, inde på hjemmesiden, hvordan Martin han kom ind med et forslag på, hvordan man så også kan gå ind og dække det, hvad han kaldte det, forsyningspligt. Eller, han kom jo selv med et forslag til, hvordan man kan gøre det. Og det er også noget, man skal tage, vi politikere, vi skal tage en snak med ham, hvordan det er, vi skal gøre det. Fordi vi kan ikke som politikere selv gå ind og så agere og så sige, det er sådan her, det skal gøres. Vi skal i samarbejde med erhvervslivet for at finde de rette løsninger dertil. Vi var også inde på flytrafikken her tidligere i udsendelsen. Anders Olsen, hvordan vil I sikre, at der stadigvæk er god flybetjening, måske endda bedre flybetjening, billigere flybetjening til hele landet, når der kommer konkurrenter ind og tager en bid af Greenlands kage? Altså vi fra Siumut, vi siger meget velkommen til det der, hvor nye selskaber laver service i flytrafikken her i Grønland. Det der med, at under valgkampene og så det der politiske mål har altid været, hvor befolkningen skal rejse billigere. Det har været nogle hovedpunkter, når vi snakker om trafik. Ikke? Så det er de, der skal til. Jeg synes, det er nogle første skridt. Jo, men det er jo altid godt at sætte mål op, men hvordan vil du sikre, at der ud omkring i landet, de steder, hvor det ikke kan betale sig at flyve kommercielt, at der også kommer bedre og billigere trafik derud? Altså, vi synes, servicekontrakt, udgifter fra landskassen, det er omkring 140 millioner kroner. Ikke? De skal så fordeles grundigt, og det betyder også det der, hvor selvom nye selskaber kommer i landet, så tror jeg på, at de også kan være med til at udbyde nogle, trafik ikke, til befolkningen. Yes. Godt, så lad os gå til den side, hvor de sikkert kan snakkes længe om flytrafikken, Kallestad Lund. Hvordan vil du sikre, at man får betjent hele landet, når der er nogen, der går ind og begynder at konkurrere med Greenland? Altså, der er måske en udvikling, der er måske en ændring. Vi er jo verdensberømte for at have de dyreste flybilletter, når vi rejser til udlandet og internt i Grønland. Så at
Jeg synes, at det er helt fint, at der sker udvikling. Nu er det jo også sådan, at kun omkring 14-15% af befolkningen kan rejse normalt privat. Resten, det er offentligt betalte rejsende. Så altså, det må være noget galt. Så at den udvikling, synes vi, det er udmærket. Også fordi, at når det drejer sig om atlantflyvningen, det er så i de områder, vi tænker på lige nu. Fordi resten i mange områder i landet, det er i forvejen kørt med servicekontrakter og sådan noget, og det er sikret på den måde. Ikke fordi jeg mener, at det er noget, det skal være på den måde i evig tid, men det skal ske en forbedring, så at servicekontrakter skal have en mening med, at i længden skal kunne klares også uden servicekontrakt. Det, jeg hørte dig sige, er det, at Greenland ikke gør det godt og billigt nok, sådan som det er i dag? Jamen, det er helt klart, det er ikke godt nok, og det er ikke billigt nok. Så det synes jeg, at det er noget, det siger man, det ved man også, at det er for dyrt. Så der skal ske en ændring. Altså, grundlæggende som folkevalgte skal vi sikre, at inden for trafik, der skal vi sikre, at vi skaber muligheder, som gør, at man kan rejse fra A til B så billigt som muligt, uden at stikke på sikkerheden. Det er det grundlæggende, vi skal fokusere på. Og når vi så snakker om den eneste mulighed, vi indtil videre har, det er Greenland. Og der blev nævnt, at vi betaler et servicekontrakt på 140 millioner, og når vi betaler fra landskassen, så er det også dem oppe i Upernavik, oppe i Qaanaaq og nede i Qaqortoq og uanset hvor der er hen, der er med til at betale til landskassen, som er med til at betale til den der serviceaftale. Men de har simpelthen ikke råd til fra deres egen lomme at for eksempel tage op fra Upernavik til Sisimiut til en konfirmation, hvis det er, som vi taler om, 2 voksne og 2 børn. Det er jo fuldstændig umuligt for SEK-aflønnet. Så det, vi skal sikre, det er, at vi skal skabe transportmuligheder, som flertallet af samfundet kan have gavn af, og ikke kun topeliten på 10-15%. Og det er jo fuldstændig forkert. Og det samme gælder, hvis det er, at vi skal være ejer af et luftfartsselskab, så skal det også være et luftfartsselskab, som kan sikre, at det er flertallet af samfundet, der kan gøre gavn af det. Demokraterne, hvordan vil I sikre, at vi får dækket hele landet for, at vi er nogen, der får nogle, samtidig med, at vi er nogen, der får nogle billigere flybilletter? Jeg kunne høre, at du stillede noget af det samme spørgsmål til Kuno Fink også. Han kom også med det rigtige svar. Altså, det er jo ikke os som politikere, der skal ind og så sige, hvad det er for nogle ting, de skal udfylde. De skal jo, altså, det er dem, der skal udfylde de rammer, eller de betingelser, der er. Vi skal som politikere ikke ind og sige, at de skal flyve mellem den og den rute. Det er noget, de selv skal gøre. Men med hensyn til det der med forsyning igen, det er jo ikke kun os her i landet, der skal have gavn af det her. Altså, hvis vi får bedre, konkurrence her i landet med hensyn til flypriserne for eksempel, så er det ikke kun os 56.000 i Grønland, der får gavn af det her. Vi får automatisk flere turister til Grønland. For eksempel dem fra Island, de vil gerne have turisterne videre igen i systemet. Automatisk så begynder pengene også at give rundt, og så kan man derefter igen begynde at tænke på, hvordan er det så, at man kan videreudvikle sit flyselskab, for eksempel Alu Airlines eller Greenland Express, ud til de andre, eller ud til de mindre bygder for eksempel og byer. Så der er jo en sammenhæng med det hele. Anders Olsen, er du tryg ved, at vi både kan få billigere billetter på de attraktive ruter til turisterne, og samtidig stadigvæk også få billigere og bedre transport til de små steder, hvor folk, som Per Rosing var inde på, vitterligt ikke har mange penge? Altså, der hvor jeg kommer fra, det er sådan en opdeling, ikke? For eksempel, ikke? Og der er billetpriserne meget høje. Så det der, hvor at man, hvis man skal have nogle billige priser for at ud og rejse, så er det selvfølgelig, at man skal gøre noget ved nogle specielle steder. Og det der med, at vi har det der, hvor servicekontrakter lige nu, og så det bliver der i nogle år endnu, måske i mange år endnu. Sådan er det, ikke? Så, men jeg synes, det er meget vigtigt, at man skal
grundigt undersøge, hvordan og hvorledes er det bedst for samfundet, hvordan vi gør det. Altså for eksempel, når der kommer flere selskaber den vej. Ikke? Sikker på, at vi kunne snakke længe om det her endnu. Jeg har fået besked om, at tiden desværre er gået for i dag, men jeg er også sikker på, at debatten fortsætter. Tak fordi I kiggede med. Tak fordi I deltog i debatten. Rolabbar er tilbage igen om 14 dage med et nyt aktuelt emne. Husk nu, pas godt på jer selv og hold måske øje med mobilregningen.